Alex Nielsens afløser Peter Kær fik en god og grundig opvarmning af træner Paul Erik Bech. 43 gange var den 18-årige debutant placeret i Danmarksserien, men det gav ikke træneren bange anelser, og heller ikke den karantæneramte Alex Nielsen. Held og lykke, det skal nok gå. Ja, tak. I KB's mål står som sædvanlig en bunke rutine, landsholdsmålmanden Ole Kvist. KB, der var uden fire stamspillere på grund af skader og karantæner, startede meget afventende. De prøvede at dæmpe tempoet, og først efter 21 minutters spil kommer Peter Kær på den første virkelige prøve. Men klaret med bravur og beslutsomhed får fødderne af Henrik Terkelsen. Vejle lod sig i starten ofte fange i offside-fælder. Men efter dette frispark bliver opspillet rigtigt. Brian Bertelsen og Sten Tykkelsen hætter. Og netop overlapninger på fløjene kunne ryste KB's forsvar. Her får bakken Troels Knudsen. En præcis dækning fra Sten Tykkelsen, og det er optakten til en diskutabel situation. Ole Kvist har hænder på bolden adskillige gange, inden Julian Barnett bringer Vejle foran 1-0 i det 25. minut. Men havde Ole Kvist et fast greb om bolden i sekunderne før målet? Han hævdede det selv. Og det kan se ud som om, at landsholdsmålmanden havde ret. Han burde måske have frispark af dommer Vagn Iversen. Men fløjten forblev tavs, og Troels Knudsen slipper fra Ole Kvist. Og kort efter, ja, der kan Julian Barnett jo bringe Vejle på 1-0. Ole Kvist protester mod Vagn Iversen, hjalp intet. Målet tvang KB i offensiven, og der sporedes usikkerhed hos Vejle. Her er Troels Knudsen lidt for upræcis. Og Lars Sjøne udnytter det perfekte oplæg fra Søren Christensen. Peter Kær ærger sig uden grund, han var chanceløs. Vejle søgte at holde tempoet oppe og dominerede første halvleg, men efter Peter Hansens forsøg her, søger KB'erne at slå kontra. Se hvor mange københavnere, der styrter frem, og blandt dem er Sten Tykkelsens oppasser, Henrik Hansen. En fejlaflevering og pludselig ingen markering på første divisions topscorer. Det sker ikke uden straf. 2-1 til Vejle, blot 2 minutter efter KB's udligning. 5.100 tilskuere jubler. GRD burde have haft en advarsel i denne situation. Og Ole Kvist i hvert fald mindst et frispark. Men dommer Vagn Iversen lod spillet fortsætte. Og 10 minutter før pausen står Peter Kær. Er der rigtigt placeret? Han gjorde det godt. Ole Kvist derimod må behandles for et alvorligt skrub på skinnebenet. Landsholdsmålmanden fuldførte kampen, men med reduceret styrke, og det fremgår af det eneste klip fra en trist anden halvleg. Julian Barnett er ikke offside og forærer Sten Tykkelsen sæsonens 24. mål. 3-1 til Vejle.